Okay, i dag skal vi ud for legepladsen. Men det er sådan røvkort, når man gør det der. Se, så gør man sådan over her. Okay. Gør det her. Wow, og så går det fælles. Og hvad er det så, vi skal se nu? Nu skal vi se Silje i sit rette element. Ja, løb. Sejt. Hej. Kom igen, Silje. What? Så er det topfart der. Sejt. What? Silje flytter det der baby fra de der. Nu vil jeg også sige store bare. Og Kara ramte toppen. Nu har vi bestiget det her. Det blæser meget. Sådan der. Kara, nu skal Kara sådan lige. Ja. Nu skal sådan der nu. Det er sådan virkelig uhyggeligt det her. Altså, I forstår ikke, hvor hyggeligt der var. Okay, jeg løber. Det var alt for i dag.